den her. Alle fire her ude i sofaen lige før. Og Majken, altså jeg synes, du sagde, du havde en kæreste hjemme. Ja, men det skulle jo ikke ud på direkte tv. Jeg er ked af at sige, det er altså landsdækkende og direkte det her. Jeg var klar hjemme, skat, ikke? Men ja, det er faktisk ikke. Og nu vil vi afsløre vinderen, og det er Sang Nokkehoff. Men jeg synes, vi skal have alle heroppe på scenen, for alle sådan. Ja, Brigitte! Let rundt og Tøs, så er det godt, vi kan Brigitte! Ja, Brigitte! Nu! Han er din outsider, kom her! Verden siger det! Vil det godt? Nej, der bliver man Nej, fri lede. På pokalen. Brigitte! Præmien kommer senere. Men I skal nok få en. Altså, Jeg er ikke med. vi kan sætte os ned. Hvad skete der med den der spøgelsakke? Ja, det var det godt. Sådan, ja. Er det ikke den, vi skal optage noget? Altså, jeg har et forslag. Skal vi sige sådan der, men jeg må gå ned?